Hej og velkommen til Tyrs hjælpevideo. Den her video det vil forklare jer, hvordan det er, I går hen og bliver medlem af foreningen. Godt. Det første I skal gøre er at gå ind på www.tyrf.dk. Derefter skal I gå op under foreningen, ind under medlemskab. Så skal I læse det her igennem, hvor der blandt andet under medlem står: for medlemmer gælder det, at alle scenarier er gratis uanset normalpris. Der kan dog ved enkelte specialarrangementer forekomme betaling, men dette vil fremgå af det enkelte arrangements opslag. Derudover kan I også læse, at det koster 400 kroner. Godt. Det I skal gøre, det er, at I skal gå ned her til bunden, hvor der står tilmeld dig her. Så skal I trykke på den. Godt. Her skal I indtaste navnet på medlemmet. Så hvis I er forældre, så husk, at det er barnets navn, I skal skrive her. Og jeres adresse, postnummer og e-mail. Og fødselsdato på barnet, hvis det er et barn, I tilmelder. Og hvis det er forældre, hvis I sidder og skriver her, så skal I skrive jeres telefonnummer her. Og hvis du er over 18 år, så skal du ikke skrive noget her. Godt, så trykker jeg på tilmeld. Og så står der her: velkommen som nyt medlem i Tyrs forening. I kan læse alt det her igennem. Hernede står der, hvad det er, I skal gøre fra nu af. Før dit medlemskab kan gennemføres, skal du indbetale 400 kroner på følgende bankkonto. Og så er der så registreringsnummer og kontonummer. I forbindelse med overførslen skal du oplyse følgende ID-kode 240 og så jeres navn. Hvad det er, I skal, hvilke medlemsnummer, det står heroppe. Men husk, I skal skrive det, som står ved jer her. Er ID-koden ikke korrekt, kan vi nemlig ikke gennemføre oprettelsen. Så husk, skriv det der i selve overførslen. Når medlemskabet er gennemført, vil du modtage et velkomstbrev på denne e-mail. Disse informationer er også sendt til din e-mailadresse. Tjek dog lige, at du har fået e-mailen, eller skriv informationerne herfra og ned, så du har dem. Tyrf takker for dit medlemskab. Jeg håber, det her var behjælpeligt. Hej hej.